Kører du en elbil? Kæmper du mod en sammenfiltret ladekabel? Er du lei af at have skidtende hænder? Vi har en enkel løsning. Retractor EV. Støttebraket for ladekabel. Superstærk og lydløs dyne med tag på 3 meter. Hus, som kan roteres 180 grader. Drejbart håndtag, som forhindrer vridning af taget. Begrænsende gummistøtfangere. Huslaget af galvaniseret pulverlagret stål. Lading uden retractor. Kabelen ligger på bakken. Lading med retractor. Kabelen sikkert ophængt. Retractor EV. En innovativ løsning til kommerciel og privat brug.